What? Jeg har fået library dumplings. En af dem. Og så har jeg fået en normal mystery dumpling, og den er virkelig tung i forhold til de andre, så jeg håber, jeg får det rigtigt. Og så skal jeg har købt den her til en af en fra min familie, men jeg skal købe den i morgen med mig og mine veninder. Så ja, en bottle, og der var sådan en cheese stand og alt muligt. Og der var alle mulige dumplings, men der er også egentlig bare at unbox dem. Så jeg er mest excited over den her, så den vil jeg med til sidst. Så jeg starter med den her. Jeg håber, jeg får mystery. Okay, så ja. Hvis jeg ikke får mystery, vil jeg gerne have blå, eller der er ikke nogen lysår, så bare blå, tænker jeg. Okay, jeg er så spændt. Okay, 3, 2, 1. Det føles ikke som glitter. Jeg håber bare, det blå så. What? Jeg fik glitter. Prøv at se det her. Det er helt sindssygt. Guys, jeg lover, jeg har ikke kigget ind i den. What? Jeg fik guld. Jeg vidste, det var den her, fordi den var bare sådan tungere end de andre. Jeg har fået glitter. What? Jeg er sådan helt... Okay, lyden. Okay, jeg ved ikke helt, om der er en mystery i den her, men lad os egentlig bare unbox den. Okay, det er limited edition. 250 years. Så jeg har fået en limited dumpling. Nå, i hvert fald, lad os unbox den. Jeg ved ikke helt, hvad man kan få. Jeg ved det ikke. Jeg håber bare på en blå eller sådan noget. Okay, det er sådan en foam. Jeg fik en blå. Frygt, den er satisfying. Det er ligesom butteren. Jeg får læst butter på en mærkelig måde. Sådan butter. What? Jeg har fået en glitter dumpling og den her et eller andet. Jeg ved faktisk, at det er en 4th of July. Jeg tror, det er en 4th of July. Ej, okay, jeg er mega tilfreds. Glitter dumpling og den her. Jeg kunne ikke være mere tilfreds. Okay, what? Og by the way, grunden til, at jeg har fri dag, det er fordi, at jeg har far datterdag, så ja. Og jeg har været på Creative Space, og sådan... Og ja. Det var meningen, at jeg skulle lave negle, men... Sådan, eller det var ikke meningen, fordi at sådan, vi skulle se, om det var godt for børn, men det var det ikke helt. Så derfor fik jeg dumplings. Okay, jeg er så excited. What? Jeg har fået glitter. Nå, men det var egentlig alt for den der video. Husk at like, subscribe for bedre videoer. Hej!